Jeg vil lige snakke om tvillingesjæle og den tredje energi. Fordi tvillingesjæle får adgang til skaberkraften, som er den tredje energi. Det er ligesom når man siger, når to mennesker, they are making love. They are making love. Det betyder, at de skaber den, de har den tredje. Skaber den tredje energi, skaber kraften. De skaber kærlighed, kan man sige. Og det er faktisk også det, både mig og Nikke, vi er kunstnere. Vi er kunstnere begge to. Så det er ligesom, den skaber kraft, vi har adgang til. Så når man kommer i kontakt med sin tvillingesjæl, så får man den her skaberkraft. Meget speciel energi. Tvillingesjælenes energi, den er faktisk hellig.